Hej, velkommen til Pendelbloggen endnu en gang. Så er det sgu blevet sommer. Det er dejligt. Det er sådan set, det er derfor, der er brug for et par solbriller i panden imellem ørerne, fordi skal vi sgu ikke se noget. Så det er jeg på i dag. Det håber jeg ikke gør det store. Ja, den sidste dag i måneden. Dagen, hvor budgetterne skal lukkes, og det hele bliver afsluttet. Det er super fedt, når man har en god dag lige netop på den her sidste dag i måneden. Det har i dag været. Det er super fedt. Der er blevet solgt for en masse, og det er super lækkert. Så har man en god følelse i maven. Og kan køre hjemad, så det er rigtig lækkert. Jeg har egentlig tænkt på at introducere sådan nogle indslag en gang imellem. Sådan et eller andet sådan lidt specielt, så man har nogle faste holdpunkter i den her lille føljeton, som jeg har gang i her. Så jeg tænker egentlig, at jeg vil lave sådan en Spotify top 3 en gang imellem. Fordi jeg hører Spotify, det gør jeg både til og fra arbejde. Jeg har det her abonnement, som gør, at man kan det. Det er super lækkert at have det. Og det gør, at man kan høre utrolig meget forskellig musik. Og også prøve at udvide sin horisont lidt, så det er det, jeg gør. Og så vil jeg sgu prøve at kommentere lidt på det en gang imellem, og se om det er noget, der er nogen, der kan bruge til noget. Og hvis det ikke er, så er det også helt lukket. Og jeg vil egentlig starte med at sige, at jeg har fundet jeg har ikke fundet, men jeg har opdaget et nyt dansk band, som er super fedt. Og det er bandet hedder Lucas Graham, og de er det er fed musik. Det er det bare. Det er ingen guitar, det er trommer, det er bass, det er keyboard, og så er det en super fed sanger med navn Lucas. Og det musik, de får lukket ud der, det er simpelthen eminent godt. Lige fra de stille sjæler til Drunk in the Morning, som de fleste nok kender, som er super fed og glad musik, og virkelig noget, man kan få noget ud af at høre på. Så jeg vil egentlig gøre det, at lige hernede for, der poster jeg 3 links til de 3 sange, som jeg synes er super fede på det album. Der er ikke kun 3 sange, hele albumet er super fedt. Men de 3 sange, som jeg synes er bedst. Og så håber jeg, at du får noget ud af det, og får lidt ud på tanden efter at høre mere. Så det håber jeg, I kan bruge til noget. Og det er egentlig sådan en lille ting, jeg vil introducere sådan løbende. Så det håber jeg, I synes om. Og jeg beklager, hvis kameraet det ryster lidt i dag. Det er simpelthen fordi, at der er sket et eller andet med det stativ, jeg har. Det er sådan, vi skal selvfølgelig overholde sikkerheden og sørge for, at vi ikke kører galt og sådan nogle ting. Så derfor så sidder kameraet i en holder, og der er styr på det hele, og jeg skal ikke gøre det store andet end bare lige trykke på en enkelt knap, og så spiller det. Men ja, det var egentlig alt for i dag. Så kan I have en rigtig dejlig dag, og så ses vi snart igen. Hej!